Hej alle sammen! Så i dag der har vi Lena, Harper og Tyra med. Og vi har også Nadia, men hun er bare ikke sådan... Hun er bare low, nej. Hun er bare lige der. Hun står lige så flot der, ikke? Ja, og i dag der skal vi lige... hun forlod klubben, fedt det. Nå, men i dag der står vi sådan her sammen med... Adele! Hallo! Okay, jeg kan ikke synge efter min halsen er sådan lidt, I ved. Ja, men I skal lige huske at følge Harper og Tyra på YouTube, og I må også godt følge Lena, hun hedder det der Emma et eller andet. Yes. Nej, han er begyndt at filme igen om mig. Nej. Undskyld, Tyra. Eko. Og vi har selvfølgelig også Tykke med i dag. Nå, Tykke. Fanny, hun er Tykke. Jeg er Tykke. Nej, Fanny. Tykke. Vi kalder hinanden Tykke. Så er for mig at du kan virkelig ikke synge. Det er fordi, jeg har sådan noget med mit hals lige nu, og jeg skal faktisk rigtig have min medicin. Og det fik jeg lige med på video, det der. Ej. Altså, det er ikke fordi, jeg er handicappet eller noget, vel? Det er bare min hals, der skal have lidt dyre, ikke om? Ej, ikke syge, jeg skal ikke tisse. Siger det, at der tisse gør. Det er det. Jeg har lige noget at sige. Ja. Anna, hun har fået en sygdom. What? Så når hun griner, så hoster hun rigtig. Fuck dig, Tyra. Alle sammen. Tyra, hun er ikke en hacker. Hvad? Alle sammen, Tyra er ikke en hacker. Det er hun ikke. Det ved jeg godt. Okay, nej. Oh my god. I kan bare vide, at... Så har jeg sådan her. Body. Hallo, Tyra, du skal være min manager. Hej. Okay, jeg er din manager. Hey, hvad er det? Så altså, jeg har fået min manager. Må jeg få en autograf? Ja, sagt. Åh, gruppe 1! Nej. Du sammen med jer. Det havde jeg så meget. Hvorfor mig? Du vandt over mig sidst. Hallo, Piper. Hallo, Piper. Want to talk to you, please? Du skal ikke læse det. Hvad højt? Giv mig kig på røven. Må jeg godt få en autograf? Jo. Ja. Jo, kom her. Jeg vil have en autograf. Her, tag et billede. Kling. Jeg tager et billede. Ej. Fedt, mand. Faktisk, så der er, at de skulle have taget screenshots derhjemme.
Og sige fucking Anas autograf, mand. Ej, okay, jeg ved ikke, hvorfor det går så dårligt for mig. I er så meget foran mig. Gør det ikke det alt? What the fuck? Jeg får altid sådan en forfærdelig start. Det gør du også. Det gør det. Ej, men seriøst, jeg har en 16. plads. Jeg kan... Det er som om, jeg ikke kan overhælde jer. Okay, det lagger også måske lidt. Og nu døde jeg. For ej. Jeg er ikke dårlig. Jeg er bare... Jeg er ikke dårlig, jeg har bare en tyk hest. Kun meget. Jeg har bare en tyk hest. Det er ikke min skyld, jeg har en tyk hest. Jo, du gør. Ah, der er fordi jeg følger min gang. Jeg er lyset af natsikker. Så hader for mere dør. Jeg er mester til at synge. Jeg ved ikke, hvorfor det gik så dårligt, men jeg fik en femte. Jeg får en femte plads. Ej, jeg synes ikke, det er okay, det der Tyra. Jeg synes, Harper... Det er godt, Harper. Hvad skete der? Jeg får en femte plads! Femtende, eller hvad? Femtende. Jeg ved ikke hvorfor, men min hest, den løber alt, hvad den kan, men den er ikke særlig hurtig i dag. Det var hurtig i, det var hurtig i jordvigtløbet, men i, Jeg ved ikke lige. Jeg er ikke kommet med mål endnu. Jeg er så bange, jeg skal til Steve, så tale med. Jeg er ikke færdig nu, jeg er stadig her. Jeg nåede ikke at blive færdig med løbet. Jeg sidder fast i en pæl. Jeg rydder løbet. Åh, det gjorde sig ikke. Rip. Det er pinligt, jeg fik det her på video. Nu kan man mål! Tak fordi I så med. Husk lige at abonnere, fordi jeg har jo talt om den der giveaway. Ja. Og så husk lige at følge Tyra og Harper og Lena, og det er bare mega hot det der. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Vi ses. I får lige lov til at høre en så okay, nej. Hej, hej. Hej, hej.